Ja. Nå for satan. Vi skal skabe sikkerhed først, og der er rimelig sikkert, så det er sgu... Det er fair nok. Det ser knæk. Jeg skal ikke sige, at du er død. Og så synes jeg vurdere personen, og så må jeg jo ned og lytte. Så kigge langs maven i 10 sekunder, og han holder mig lige nede. Det er lidt ulækkert. Og så skal jeg tilkalde hjælp. Eller ringe til alarmcentralen, det gider jeg ikke. Og så udøver førstehjælp. Op med hovedet. Og nær, og så... Du skal huske at skabe fri luftvej. Det har jeg lige gjort. Skal du kraften være med, mand. 1, 2 og så 30. Det gør lidt ondt, så jeg kan ikke rigtig ind og gøre det. Så puster jeg 2 gange. Det 30 gange. Så der er ud, ikke også?